Zap! The fuck, Leon? Hvad er der clean derude, eller hvad? Hvad kan det se clear ud? Nej! Jeg ved, hvordan jeg får et syvskæld. Det gjorde du ikke! Oh my god! Men jeg har bumsen, bare roligt. Shit. Yes! Oh. Ja! Så, var der bed? Du ved, altså... Jeg kunne ikke se på det der, der er over ens hoved, når der er bedre køkkenshus. Ups, så har vi bomben. Den er short. Whoops. Okay. Hvor er det nemt! Beep. Oh. What? What? Sådan. Jeg ved godt, det er fucking fedt. Oh my. Hvor lang tid har jeg lige fået efter ham? Det er bare en live. Hey! Whoops.